tidligere miljøminister Hans Christian Schmidt fra Venstre bliver nemlig beskyldt for at have manipuleret med sandheden om klimaet, mens han var minister. Forskere fortæller i dag, at ministeren fjernede kritiske linjer i deres materiale for at give et mindre negativt billede af miljøproblemerne i Danmark. Det er blandt andet i pjecen her, at miljøministeren i år 2004 stregede hele afsnit ud. Men altså, en ting er, at man beder forskere om at komme med et input. Kan du så bagefter sidde og strege og sige, om det mener jeg nu ikke er helt rigtigt? Altså, det er vel, skal man ikke gøre, som han siger her, så må man sige, det er vi ikke enige i, der er andre holdninger, men man kan vel ikke sidde og strege i forskernes arbejde? Nu skal man huske, at klimapolitik og klimaområdet er jo ikke en præcis videnskab. Der er mange synspunkter, der er mange antagelser og anskuelser og skøn. Men det er klart, når vi laver en strategi for regeringen, når vi skal stå inden for at tage ansvaret for det, vi mener, så er det klart, så siger vi også, at det her, det er noget, vi lægger frem, og det tager jeg ansvaret for. Men Hans Christian Schmidt, jeg skal bare forstå, hvis I så når frem til et eller andet resultat, som der ikke er, hvad skal man sige, forskningsmæssig dækning for, kan du så bare sidde og skrive det? Det tror jeg, mange godt kan forstå, at regeringen må jo have lov til at sige, hvad den selv mener.